Okay. Frank, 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 Frank. Frank. Nej, Gud, hej Frank. Hvordan går det? Hvorfor skal jeg tie stille? Det er en roklub. Men det er da ellers længe siden, du har roet. Ja, jeg har ikke roet i årevis. Du, kan Veste flyde? Hvad mener du? Kajakker? Jeg har ellers tænkt mig at tage op nordpå. Nå, så tror jeg tager vestpå. Jeg hørte ellers, at du og din kone faldt i vandet her den anden dag. Ja, men så var jeg fik ondt i halsen. Du fik ondt i halsen? Ja, så jeg kunne ikke synke. Nå, hvad så med din kone? Det er endelig gået op for mig, at hun er god nok på bunden.